Jeg hedder Michael Jensen, og jeg er 25 år gammel. Hvor længe har du været medlem i Ryttergården? Jeg har været med nu. Jeg må snart have været med snart 6 år nu. Okay. Ja. Hvilke af Ryttergårdens aktiviteter deltager du i? Jeg deltager i badminton og fodbold, og er holdleder i fodbold nu. Okay. Ja. Hvor længe har du været holdleder? Det er jo ikke mere end noget. Er det snart 3-4 måneder nu? Sidst vi havde generalforsamling 6 måneder, så snart være. Hvad er din rolle som holdleder? Min rolle som holdleder, det er at skabe glæde for andre, få folk med og hjælpe andre, hvor de har brug for støtte i det. Fedt. Hvad gør Ryttergården for dig? Ryttergården gør for mig, er, at man har lyst til at deltage, man har lyst til at være en del af et fællesskab. Det gør også, at man har lyst til at udfordre sig selv, komme ud til nye ting, prøve nye ting. Vil du anbefale Ryttergården til andre? Det vil jeg. Helt. Hvorfor er du i Ryttergården og ikke i en almindelig idrætsforening? Jeg tror, jeg er i Ryttergården, fordi jeg startede jo på bosted og havde selv også udfordringer, som gjorde det. Og så havde jeg noget personale, som kendte til det, og så lærte jeg det så igennem andre. Og så er det derfor, jeg kom ind i det, og det er jeg meget glad for. Fedt. Hvis Ryttergården skulle have nogle flere eller andre aktiviteter, hvad ville du så ønske, det var? Hvis det skulle have andre aktiviteter, så kunne det ved jeg ikke, hvad det skulle være. Det kunne det være fedt at prøve. Selvfølgelig kunne det være fedt at udvide det. Jeg kunne godt tænke mig vandpolo, hvis det kunne lade sig gøre. Så Okay. jeg tænkte, ja. Når du tænker på Ryttergården, hvad er så det første ord, eller de første ord, der kommer ind? Når jeg tænker på det, så tænker jeg på fællesskab.